og tusind tak igen for dit fremragende bidrag til den udstilling og publikation om samme emne. Og jeg vil simpelthen bare give ordet til Lise og skru ned for lyset. Tak, Lise. Og tak, fordi jeg måtte komme. Det er jo, altså, det må jeg jo, kan jeg jo lige godt indrømme, det er med bævende hjerte, at man tager til Randers for at snakke om Svend Dalsgaard, med fare for at møde nogen, som hvad skal man sige, kender de her værker sådan ret godt, ikke? Og har tænkt en masse om dem, og måske også nogen, som har kendt kunstneren og har snakket om hans kunst med ham. Men på den anden side, så er det jo også en enestående chance til at blive korrekset eller blive udfordret på sine påstande. Så det har jeg glædet mig rigtig meget til. Så tak, fordi jeg måtte komme. Som Lisa sagde, så har jeg fået lov at skrive en artikel til den fine bog, som museet har lavet i forbindelse med udstillingen. Og foredraget i dag er, hvad skal man sige, eller invitationen lød på sådan set at snakke om det, som artiklen også handler om. Og heroppe, der står der, det kan I ikke rigtig læse, men der står pakkespil Svend Dalsgaards indpakninger. Og undertitlen her i bogen, den hedder Svend Dalsgaards indpakninger mellem animisme og billedforbud. Og i dag så kommer pointen også meget til at være så den her sådan en animistisk vinkel. Det vil sige, tanken om det besjælede, og hvordan jeg synes, at nogle udvalgte af Dalsgaards værker handler om det her med, at billeder er besjælede. At billeder ikke bare er nogen, som hænger på væggen, som vi kigger på, men billeder er nogen, som vil noget med os. Og det synes jeg, at hans værker er meget gode til at pege på. Og vi skal jo snakke om noget, som er gemt for os. Det er lige derinde bag væggen. Det, jeg skal snakke om i dag, det er sådan set meget lige den her type værker, som er her. Så det er jo ikke hele udstillingen, I skal høre noget om i dag. Det er en lille del af denne her udstilling. Alt det, der sådan er pakket ind og dækket til på forskellige vis. Men jeg vil allerførst lige sige noget om, hvorfor at jeg er så glad for de her Svend Dalsgaards indpakninger. Og det er fordi, at Dalsgaards værker og sådan set også hans tekster har hjulpet mig på et tidspunkt, hvor jeg sad og tænkte meget over, hvordan skulpturer er billeder. Ikke forstået på den måde, at om skulpturer er flade, men hvordan de fremtræder som noget forestillet, fremtræder som, hvad skal man sige, som et billede, som et udtryk. Og der er den gængse forestilling jo, at todimensionale billeder, malerier, de virker ligesom ved, hvad skal man sige, to dimensioner, og det særlige ved dem, det er jo, at de kan åbne et hvad skal man sige, sådan forestillet rum. Altså de kan lave et imaginært rum, som man sådan kan træde ind i, ikke? Og selv i de her så næsten abstrakte ting, som hænder derovre, så er der jo et billedrum, som er anderledes end det rum, som vi er i, ikke? Mens at man plejer at sige skulptur, der er det særlige ved den måde at være billede på, at de er i vores rum. Altså, de udfolder sig i det her fysiske rum, hvor vi også er krop. Og derfor forholder vi os tit meget sådan kropsisk til skulptur. Hvad skal man sige, min tanke og påstand i mit forskningsarbejde har været, måske glemmer vi lidt, hvordan de så faktisk er billeder. Men det, måske tager vi det sådan lidt for givet, at de så bare er sådan en ting. Måske er vi ikke gode nok til at snakke om, hvordan de så virker på mange forskellige måder, ganske vist som billeder. Og derfor så begyndte jeg at kigge på skulpturer, som var pakket ind, eller som var dækket til, eller var bemalet. Og nu vil jeg anbefale en anden udstilling end den, som er din. Nemlig, hvis næste gang I skal til København her inden jul, så skal I gå på Glyptoteket og se Som Forvandlet,
som er en udstilling om, om antikkens brug af bemaling på skulpturer. Man ved jo, at alle de her hvide marmorstatuer, de var overhovedet ikke hvide, de var bemalet ret hæftigt endda. Men hvad betyder det, at der faktisk er et lag udenpå? For det her billede, det bliver pludselig meget, meget tydeligt, at der er et billede uden på de her skulpturer, som muligvis faktisk gør vores skulpturoplevelse til en fuldstændig anden, end den der, vi troede, vi havde, og som vi troede, vi kendte. Så udover at det arkeologiske er super interessant, så er det også en anledning til at netop at tænke over, hvad søren er det for noget med skulpturer og billeder, og hvordan kan man forandre overflader? Og det er det her med overflader, det der er udenpå og det der er indeni, som også interesserer Dalsgaard i mange af hans værker. Og det er ikke bare, jeg tænkte ikke bare over antikke værker, men det gælder også modernistisk billedkunst. Den der en amerikansk billedkunstner, det er sådan nogenlunde samtidig med, at Dalsgaard han begynder at lave de ting, som jeg sådan, interesserer mig for i dag her i begyndelsen af 60'erne. Og noget af det, der er karakteristisk for de her typer værker, det er, at der har været en voldsom kamp om at få den her maling af dem. De her kunsthistorikere, som har haft ansvaret for at passe på dem, og de her arkeologer, de har kæmpet ret meget. Nogle af dem har endda brugt sandblæsning til, ligesom når kunstneren var døde, så blæste de malingen af, fordi at det var et mere sandt udtryk. Det her lag udenpå forstyrrede vores oplevelse af de her kunstværker, mente man. Fordi der jo kommer så et eller andet, det her med overfladen og formen, der kommer så et eller andet spændingsforhold ind, som gør den sådan lidt mere, hvad skal man sige, skulpturen lidt mere usikker. Og det er den her usikkerhed, som jeg så har pirret mig og interesseret mig. Og derfor så begyndte jeg også at kigge på Dalsgaard, som jo også, hvad skal man sige, så at sige, bemaler ting. Og han dækker, i den her tilfælde, dækker noget til med maling. Det er jo ikke, fordi vi ikke kan se, hvad det er. Vi kan sagtens se, hvad det forestiller, om man så må sige. Eller rettere, det forestiller ikke noget. Det er noget. Det er en skjorte, som han har lagt et billede udenpå, kan man sige. Blot billede. Og han pakker ind. Han får tingene til at forsvinde. Og samtidig så bliver det et billede af skjulthed, ikke? Men han gør det jo så elegant, at man helt glemmer samtidig, at man kigger på et billede. Man glemmer helt, at det her det er et billede af en pakke, ikke? Man tager faktisk, hvad skal man sige, man kommer til at tage det, han påstår lidt for givet, ikke? Og det tænker jeg, det er det sjove ved Dalsgaard, det er sådan ens perception, den sådan hele tiden, eller ens måde at kigge på, hele tiden sådan veksler imellem, at han på en eller anden måde leger lidt med, hvad vi ved af billedet, og hvad vi ved af den rigtige ting. Og dermed så leger han med, hvad for et virkelighedsrum vi er i, på så meget finurlig vis, som jeg er meget, meget glad for. Og så fandt jeg jo det her citat, som gjorde mig også rigtig glad, fordi pludselig, jeg sad der og forskede i, hvad er skulpturer for noget, hvordan kan vi snakke om dem. Og så havde Dalsgaard allerede fundet ud af, hvad skulpturer er. Og han skriver i en tekst fra slutningen af 70'erne, pakker er skulpturer, der fungerer indefra, i kraft af det ukendtes styrke og intensitet. Det uåbnede, det hemmelighedsfulde og det mystiske er aspekter, vi alle gør stærkt brug af, og det usynlige rumindhold er det mest omfattende, nogen tanke kan fremføre. De uåbnede døre, kister, rum, mumier og pyramider, breve, mennesker og horisonter er fantasibefordrende og tankeskabende, og det er alt sammen pakker, om end indpakningerne er forskellige. Pakker fylder jo, hvad skal man sige, rigtig meget. Jeg spurgte lige så, hvor mange pakker I har i samlingen, ikke? Og det anede du ikke.
Og så begyndte du, så er der jo alle de gule, og så er der alle de den, og så er der alle sækkene. Der er rigtig meget i Dalsgaards univers, som er pakket ind. Og det er fordi, at hvad skal man sige, det er i det her spil mellem det, vi kan se, det, vi ikke kan se, det, der er udenpå, og det, der er indeni, det usynlige. Det er der, at han, hvad skal man sige, kapirer os, der kigger på det, til at, hvad skal man sige, måske afsløre, at vi sidder her og fantaserer på baggrund af noget, vi ikke kan se. Og hvad er det for nogle billeder, som vi skaber? Og jeg tror, han pakker ind for at få os til at se, at vi skaber billeder. Og han var rigtig, rigtig interesseret i billeder som, hvad skal man sige, sådan en måde at få mennesker simpelthen at opleve på og tænke på og så videre. Kan I kende det? Det er her, jeg er nu. Det er det, vi ikke skal snakke om. Men de værker, som jeg skal snakke om, det er sådan set dem, der jo så at sige, kommer efter den her periode. Ikke? Her der er vi i 50'erne, den der sådan karakteristiske grafiske streg. Og her, så sker der noget. Og det er den her periode fra 60'erne og frem i Dalsgaards produktion, som, hvad skal man sige, som jeg kommer til at hente eksempler fra. Og det, der jo sker, altså det er jo sådan ret, altså han har jo virkelig nogle markante overgange i sin produktion, ikke? Og det, der jo sker her, er, at han går fra det her, hvad skal man sige, figurative rum, som et maleri, man kan træde ind i, ikke? En historie, en fortælling, nogle figurer, der forholder sig til hinanden, og så til at lave et ensfarvet billede, men et monokrom billede, som bare er. Ikke? Det er faktisk bare et billede. Det forestiller ikke engang noget. Ja, det måske forestiller det et billede. Altså et billede, der forestiller et billede. Det har jo en ramme omkring. Ikke? Men så er der lige det ved det, at det har en titel. Altså, glade mennesker. Og man kan sige, der regner han virkelig med os, ikke? Der regner han med, at vi både kan se og læse, og at vi kan danne billeder. Og vi trækker alle sammen på vores erfaringer og vores fornemmelser af farven rød. Og tænker, glade mennesker, nå jo, altså prøver måske at tænke med og acceptere det her vanvid, at det her det skulle forestille glade mennesker, ikke? Men det er det her tidspunkt i hans produktion, hvor han også, hvad skal man sige, hvor det som man kalder, som Fintermann i hvert fald kalder, at han går ind i den her neodadaistiske, nydadaistiske periode, hvor han i stedet for at male billedrum, og, som man kan gå ind i, så begynder han at lave nogle mekanismer, gøre nogle ting, som lidt gør genstande, hverdagsgenstande til kunst. Altså i stedet for at male forestillet rum, så udpeger han lidt genstande som kunst. Og han kæmper jo vældigt med det. Og som mange af jer vil vide, så skriver han i 1966 den her selvbiografi, hvilket jo, der er han 52 eller sådan noget der i midten af 60'erne. Sådan deromkring. Nogle indvendinger? sådan cirka, ikke? Som jo er en fantastisk bog, som på en gang er sådan en registrant over, hvad han spiser til morgenmad, og så samtidig er en poetik, altså ikke et poesi, men poetik, altså et skrift om, hvad han forstår ved kunst, hvordan han, hvad han tænker om sin egen kunst. Og i den her bog, så synes han, jamen er det slut nu? Han er ligesom, hvor er det alt sammen henne? Er jeg nået en dead end her? Er det,
hvor skal det næste komme fra? Og så er der et moment, hvor han så ligesom kommer i tanke om, at nå nej, det er jo ikke slut, der er jo noget her. Han kommer dels i tanke om, at han faktisk sidder og skriver på den her bog. Og så siger han også, jeg glemmer de skjulte billeder. Jeg glemmer den aarhusianske linje. Efter brevene foretog jeg en reverens til tegnene. En slags tipskuponger, udfyldninger af billedfladen, kun iført held og hasard. Opdagede billedets bagside, lærredet, blindrammen, højdemål og breddemål, objektet som materiale, som materiale, nyt land, billeder som skulptur og skulptur som billeder. Og jeg synes, det er et rigtig fint udsagn fra Dalsgaards side, som lidt handler om, at verden åbner sig kunstnerisk for ham, fordi han faktisk begynder at snævre sit blik helt indad på de medier og på de materialer og på de kunstneriske greb, han har til rådighed. Så verden åbner sig, fordi at han fokuserer på sin praksis. Og så har han blik for det her med, at medierne er blandet. At den her opdeling i tredimensionel kunst og todimensionel kunst osv. for så vidt er kunstig. Altså, alle billeder er jo også tredimensionale, og tredimensionale værker kan også sagtens, bliver også aflæst i to dimensioner osv. I virkeligheden så er sandheden, at der kun findes blandede medier, ikke? Men det har vi sådan vendet os til. Kunsthistorien lærer os, at man skal med fordel dele det op, og når man tager en kunstnerisk uddannelse, så skal man vælge, om man vil være billedhugger, eller om man vil være maler, eller om man vil være det ene eller andet. Men han indser pludselig, jamen det hele, det blander sig jo. Den aarhusianske linje, som han nævner, er et godt eksempel på det her med, at tingene blander sig for ham. Det er jo begyndelsen til det, vi i dag kender som installationskunst. Hvad skal man sige? Og han er en del af en bevægelse, som også foregår rigtig meget i New York lige på det her tidspunkt, fra slutningen af 50'erne og frem, hvor kunstnere begynder at opdage, at man fra at lave noget på væggen, så kan man ligesom vende sig ud i rummet. Altså man kan begynde at trække streger ud i rummet. Man kan begynde at gøre hele rummet til et kunstværk. Og dermed også træde ud i vores rum, altså beskuerens rum, publikums rum, gæsternes rum, dem der oplever deres rum. Og det er jo, udover at man kan jo se det som sådan et eksempel på, at han har optaget den her livsrejse og sådan en livslinje, ikke? Så er jeg optaget af det her tidlige værk som eksempel på, at han pludselig ser, at han kan gøre arkitektur til tegninger, og han kan gøre tegninger til skulptur. Der er et billede mere, som er rigtig fantastisk, fordi der har han også, og det er sikkert bare for midlertid, ikke, men der er ledningen til støvsugeren, eller hvad det nu er, er kommet med hen over gulvet, som sådan en ligeværdig partner i alle de der streger, der bevæger sig ud og ind og op og ned. Så der gør han det her med, at han overskrider, han leger med to- og tredimensionalitet. Det her med, at billedet er på væggen, så stikker det lige foden frem, og så trækker det sig tilbage igen. Og dermed så leger han jo også med, hvor skal I kigge hen, når I kigger efter billeder? Nej, I kan ikke være helt sikre. I skal lige være opmærksomme, fordi billeder, de kan pludselig være der, også ude i det rum, som I tror er sikkert, som er jeres rum. Og i øvrigt så inde i det næste rum herinde, der er jo et andet eksempel på det her med, at Dalsgaard, han leger rigtig meget med, at der er billeder, der hænger der på væggen, som vi forventer
og hvor vi tænker, at så aflæser vi dem sådan fra venstre til højre, som man nu gør i vores kulturkreds. Men så gør han det, at han putter ting, som på en eller anden måde hidrører fra det her billede, som vi ikke kan komme fysisk ind i. Det kommer han så ud i vores fysiske rum. Ikke? Så her der ligger tilsyneladende tøjet fra de her fire flotte fyre. Ikke? Og jeg tænker, det er jo ikke bare fordi han er interesseret sådan i sådan formelt greb, når man så er der noget, der er todimensionelt, så er der noget, der er tredimensionelt. Det er fordi, han er interesseret i, hvad vi opfatter som virkeligt. Altså, hvor er det vores billede- og virkelighedsforståelse, så den begynder at smelte sammen. Det her, det er jo sådan et værk, der skal med i hvert godt foredrag om avantgarde-kunst. Så jeg tænkte, I skulle ikke snydes. Men pointen er jo, at når man sådan siger, at det er Dalsgaards neo-avantgarde-periode, ikke? Så trækker man jo på sådan en tradition tilbage til der, hvor Marcel Duchamp han finder på at lave ready-made, hvor han tager prefabrikerede genstande fra hverdagslivet og så at sige vender dem på hovedet og introducerer dem i en kunstsammenhæng. Og dermed så rykker han ved, rykker han ved kunstbegrebet. Rykker ved, at kunst er noget, der er frembragt af særlige, ihærdige og giftede mennesker, som kan lave særligt skønne, kloge, dejlige ting, til at sige, nej, kunst er det, jeg kan, kunst kan være alt muligt. Kunst kan være det, som jeg kan få dig til at snakke om som kunst. Altså, kunst kan være ideen med at lave den her udpegning. Så det her med at forskyde hverdagsgenstande ind i et kunstrum, det er jo en af de store ting, der sker i kunsthistorien i det 20. århundrede, som dermed begynder at rykke lidt, hvad det er, vi og dermed også Svend Dalsgaard har mulighed for at tænke på som kunst. Det er jo en, sådan en måde at åbne verden på. De her indpakninger er jo også noget, som kunstnere både før og efter Dalsgaard har benyttet sig af. Og et af de mest kendte eksempler er Man Ray's. Den her gådefulde Isidore de Chasse, som øjensynligt er sådan indpakket symaskinen, men som er sådan et ikonisk, surrealistisk værk, som jo netop også handler om, som Dalsgaard også selv pegede på i det her citat, om interessen og fascinationen af det, der ligger bagved. Altså, er det skjulte, er det ukendte, som surrealisterne jo var enormt optaget af, ikke? Hvad er det, altså i sindets afkroge, hvad er det, vi lukker op for, når vi lukker op for sindet og det skjulte? Hvad er det, vi kan dække væk, om som så pludselig kan afsløre sig? Og senere så har Christo og hans kone Jean-Claude jo excelleret i verden over at pakke alle mulige mærkelige ting ind, som I sikkert har set billeder af. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har oplevet det. Dem live, de her indpakninger. Men de har jo pakket Central Park ind, og de har pakket øer ind, og de har pakket alle mulige ting ind, blandt andet Reichstag i Berlin. Og den her datering fra 71 til 75, det skyldes, at det tager rigtig, rigtig mange år at planlægge og få gennemført, at man pakker Rigsdagen i Berlin ind. Det er ikke fordi, det tog så lang tid, selve udførelsen eller udstillingen. Men det er jo lidt, kan man sige, samme greb som med symaskinen og med nogen af Dalsgaards ting. Nogle af tingene, der kan man jo ikke se, hvad der er i. Men nogle ting kan man sagtens se, hvad der er i. Det her med, at det så alligevel, fordi det bliver dækket til, så bliver vi pirret og nysgerrige, fordi der er noget, der kan afsløres. Det bliver til en pakke.
Og her på museet lige herinde ved siden af, der har jo en anden lille indpakket sag, hvor det står højt og flot på dåsen, hvad der er i, ikke? Og det er også blevet bekræftet sidenhen, at det passer. Men der er levet et spil i det her værk, som handler om, tror vi nu også på, at det er, som, at det, er det, der er i. Ikke? Det her med at forsegle det på den her måde, i stedet for bare at vise det frem i en plastikpose. Der er også det her, hvad skal man sige, den her peering af, skulle vi lige åbne og tjekke. Jeg tror ikke på, at det er hans. Hvad siger du? Hart har også en, og den opfører sig eksemplarisk. Den eksploderer ikke, som jeg. Den eksploderer ikke, og den gør ingenting. Jeg tror, der er gips i den, men jeg kan ikke få. Jeg har fået tilladelse til at gennemlyse den, men jeg må ikke offentliggøre resultatet. Altså, så er det jo ikke så sjovt. I skal jo gøre det til et stunt, ikke? Man skal jo samle og lave offentlig gennemlysning og få lidt opmærksomhed på kontoen, nå, synes jeg. Dalsgaard, han nævner også alle de her eksempler på pakker. Blandt andet på mumier. Det her, det er en mumiekiste fra Glyptoteket. Som jo også er det her, hvad skal man sige, et meget konkret eksempel på sådan en billedflade, som kan åbnes, og som jo er noget egyptologer i vores sådan moderne tid indimellem åbner og gennemlyser og afslører hemmelighederne i. Men man kan sige, at de er jo ikke beregnet på at blive åbnet. De er for så vidt beregnet på at på en gang at være prangende billeder, og så at forsegle det, der var. Men det er det her spil, som er pigerne ved mumier. Hvad er det, der er inde i? Vi ved faktisk godt, hvad der er inde i, men altså er der sådan et eller andet piring, som vi godt kan forstå, og som jeg tror, at det, som Dalsgaard, han vil gerne have os til at tænke over den her piring. Nu vender vi tilbage til Dalsgaard og hvad skal man sige, der hvor jeg synes, at hans indpakningsstrategi begynder. For man kan jo diskutere her, om han viser os billedet, eller om han dækker det. De her såkaldt monokrome billeder, eller ensfarvede billeder, er jo også blevet kaldt antropomorfe monokromer. Altså, det er jo sådan lidt paradoxalt, fordi der er jo ikke nogen mennesker med her, men det er jo selvfølgelig fordi, at det er der så alligevel. Dalsgaards monokromer har dels titler, og dels så har de jo ofte øjne. Inger? Og du fortalte, der kom en gæst ind forleden og spurgte, er Inger død? Lever Inger stadigvæk? Og det var der så ikke rigtig nogen, der vidste, men han havde synligvis mødt Inger og hendes øjne. Ikke? Mens at umiddelbart så tænker man jo, at det er et meget stiliseret udtryk. Det er jo, at de her øjne, de kunne stort set have været på en mumiekasse. Ikke? Altså det er ikke en bestemt kvindes øjne, det er, hvad skal man sige, ikonet eller symbolet for øjne, det her. Men pludselig så kigger billedet jo på os. Og peger, men kigger, bortset fra dem, som så ikke vil se. Men i hvert fald så med det her meget, meget enkle greb, så får han sit maleri til ikke bare at være en flade, som vi kan kigge på, og et billede, som træder frem for os, men det bliver noget, som vil noget med os. Altså, og det kan man sige, at al god kunst vil noget med os. Men de her, de vil det så altså ekstremt tydeligt.